Altså, jeg kommer fra Klitmøller i Danmark, og jeg elsker at lege i vand, der ikke er frossen. Men jeg må også sige, at der er et eller andet rigtig spændende og udfordrende ved at stå her i sneen i bjergene. Men det har været et helt vildt eventyr at rejse op til Norge igen. For 3 uger siden padlede jeg over Skagerrak på et stand-up surfboard som den første person nogensinde. Og nu står jeg her ved en af verdens mest ekstreme snowkite events. Jeg er helt høj på adrenalin. Nå, hvor skal vi kite?